Hola boys, velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen. I dag skal vi gøre noget, som man selvfølgelig skal i hver gang man starter på nyt FIFA. Med mindre man er en eller anden, der bruger sådan 500.000 på points og bare kører sig til alle de bedste spillere med det samme. Hvem end I er, der gør det, what the fuck? Det er overhovedet ikke sjovt. Lad være med det. Vi skal bygge et fucking starterhold her. Come on, det er det, vi skal have i dag. Først og fremmest, fordi jeg synes, der er noget af det sjoveste ved FIFA, det er bare starten. Altså prøv nogle af de der lidt sjove, nye OP-kort, som er lidt lavere rated. Og selvfølgelig ikke mindst også bare fordi, altså, jeg vil gerne vise det frem til jer. Så derfor laver videoen her i dag, så I kan se på skærmen, vi er inde på det her, inde på truppen. Og vi starter selvfølgelig ud med at vælge formationen, som der er brugt til det hold her. Jeg valgte at gå med en 4-3-3 nummer 2 version, den hvor der er en en defensiv midtbane inden. Og først og fremmest skal jeg lige sige, der mangler selvfølgelig, jeg har svært ved det her nye kemisystem. Det har jeg også. Det giver egentlig fint nok mening, men man skal virkelig bare sådan lige i hovedet få det til at hænge sammen, fordi det er helt nyt og så videre. Og det skal altså siges, jeg startede med at bygge det hold og tænkte, okay, jeg laver en short hybrid, du ved, noget specielt noget. Og så indså jeg til sidst, at det var fucking svært, så jeg lavede egentlig bare sådan, der er to ligaer, og det er sådan rimelig, altså, det er sådan rimelig nemt indtil, men hey, it is what it is. Men i hvert fald 100% det her hold får fuld kemi, alle spillere har fuld kemi her, og det var også det, der var den plan med at få det bygget i hvert fald. Så jeg vil starte ud med en keeper, lad os egentlig bare tage hele forsvaret. Vi har Hugo Lloris på kassen, højre bakken kører vi med en inform, vi har en inform inden, ja tak. De to centerbacks hedder Pau Torres og Araujo henholdsvis, og den sidste vi har på venstre bakken, det er, skal lige finde ham en gang her, det er ham her, Espino her. Så vi starter ud, Lloris først og fremmest, han er sådan lidt en, jeg tror faktisk også jeg havde ham på mit starterhold sidste år, han er bare sådan lidt safe choice, han koster kun 17k, og ja, han står fint, han tager det han skal. Jeg synes keepers er lidt sjovt, de laver nogle sjove ting nogle gange, keepers i det her spil, andre gange så laver de nogle vilde redninger, men to be fair, sådan føler jeg egentlig, det bare det er værd FIFA. Han er en fin keeper, der er ikke så meget kommet til det her 17k, synes jeg er godt givet ud. Vi skal videre til en højre bak her, og jeg er gået med ham her, Pablo Maffeo fra Mallorca, fra den spanske liga. Synes jeg, han gør det super fint, altså han har god pace osv. Og gode stats all around, dribling og aflevering er sådan relativt højt også, og selvfølgelig forsvaret. Jeg synes egentlig også, han er bare sådan en stabil spiller. 15k koster han, er det egentlig mest, fordi jeg synes han var den højre bak, der så mest spændende ud. Sådan som Jesus Navas for eksempel, synes jeg ikke så sådan super, super god ud. Det kan godt være, han er, det har jeg ikke helt rigtig styr på faktisk, men jeg synes faktisk, at Pablo Maffeo var super god at bruge in-game. Kan virkelig stærkt anbefale ham generelt også, hvis I skal bruge en højre bak fra Premier League, eller hvad hedder det, fra La Liga, eller fra Spanien generelt, synes jeg var super fin. Lad os lige tage vores venstre bak først, ham her Espino. Det der egentlig skete, det var, at I kommer til at se selvfølgelig, men den angriber jeg har, min angreb, vi skal afsløre med det samme, det er David Nunez. Så jeg gik ind og kiggede på, okay, vi skal have noget kemi til Nunez, så vi skal have nogle uruguayanske spillere inden. Så kom ham med Espino op, og hans kort ser fucking sindssygt ud. Hans kort ser legit insane ud. Altså, jeg føler, at Loki er lidt en hidden gem. 78 rated, men prøv at se de stats der. Insane for en 78 rated, som ja, altså har gjort det også for mig super, super godt. Jeg synes, han er ganske fin. Ikke noget at komme efter der. Så ja. Honestly, altså, så giver det selvfølgelig mening igen, vi hoppede ind med, at Araujo var den oplagte at bruge efterfølgende igen, fordi jeg skulle have de her ugarianske spillere ind. Det kan så siges, jeg gik op for mig bagefter, at det var faktisk ikke nødvendigt alligevel, fordi nu er spillet for fuld kemi anyways. Men igen, det var derfor, jeg kom ind på dem her, det var derfor, jeg synes, det var fedt at bruge dem. Så vi har ham her, Araujo, han gør det fucking godt, bro. Han er 192. 1,92, ren monster. Han er høj, han har fysikken også, vi kan også se på nogle af hans, altså på hans stats herovre. Fænomenal forsvarsspiller. Altså han er sådan en af dem, jeg kunne forestille mig, at man sagtens kunne bruge senere hen i spillet også. Ikke engang bare på et starterhold, fordi bro, han nailer alt med ham her. Altså han er virkelig, virkelig en fornøjelse at spille med, så jeg kan stærkt anbefale ham. Og sidst men ikke mindst har vi Pau Torres. Jeg skulle egentlig bare have en centerback ind fra La Liga, og Pau Torres så ud til at se ganske fornuftig ud. God pace, godt forsvar, eller hvad hedder det, god, ja, høj forsvarsstats. Han er høj også bare generelt, og decent styrke, så han var faktisk bare, ja, han var faktisk bare fin. Har jeg egentlig været ganske tilfreds også med at bruge ham. Vi hopper op til midtbanen. Lad os starte med de tre spillere, vi har. Det er først og fremmest Declan Rice på den defensive midt. Og de to centermids hedder først og fremmest Paqueta og Thomas Lemar. Og jeg vil gerne sige, hvis der er noget, jeg er glad for ved at spille med det her hold, så er det, hvor virkelig fucking godt midtbanen er på holdet her. Jeg synes, det er en virkelig velbalanceret midtbane, der kan lidt af det hele. Du har først og fremmest Declan Rice som sekser, som bare har et fint kort. Altså, han er ikke lav, han har en okay højde,
Og han står bare dernede og rydder alt op. Han er bare den klassiske sekser, og han gør det skide godt. Og samtidig kan han faktisk også, han kan drive bolden, han kan føre bolden frem med afleveringer og så videre. Så derfor synes jeg faktisk, at han er nærmest den komplette defensive midtbanespiller for mig. Og i forhold til, at han kun går så 2,5 km, så synes jeg, at han har været en kæmpe fornøjelse at bruge. Og det samme har de her to midtbanespillere. Altså prøv at høre, Thomas Lemar og Lucas Paqueta. Oh my days, de har været vilde. Først og fremmest Paqueta. Han stats først og fremmest 9 kampe, 5 mål, 3 assists. Hvor det skal sige, jeg tror, der var 2 eller 3 af mine kampe, der quittede min modstander efter sådan, ja, 1 minut. Eller vildt lidt, der er skruet til 1-0 efter sådan 5 minutter. Så han har faktisk ikke spillet 9 kampe fuldt ud, og det er også det, der gør det endnu mere imponerende, at han spiller den her midtbanerolle, center midt, og han er involveret i så mange ting, fordi først og fremmest, han kan godt forsvare. Vi kan se, at hans forsvarsstats er ikke dårlige, og han har også en okay fysik, så han kan sagtens stå dernede og rydde op også, men samtidig kan han også drive bolden. Han er meget box til box, som vi også kan se på hans høj work rates. Det eneste, der er lidt irriterende ved ham, det er selvfølgelig hans pace. Der mangler virkelig, virkelig noget pace på ham. Også fordi ofte, nogle gange er det faktisk ham, der bliver stukket i dybden, når jeg spiller. Og så ender det ligesom bare med, at han er lidt for langsom, I ved. Det er lidt irriterende, men ellers er han komplet ham her. Og så ikke mindst også på grund af sine 5-star skills og 4-stjerner svag fod. Så han kan faktisk lidt det hele Paqueta. Og ærligt talt, jeg har virkelig, virkelig nyt at bruge ham. Jeg satte ham egentlig bare ind, fordi jeg synes, han så sådan okay ud først. Og lige siden har jeg bare tænkt, fuck, han er insane ham her, så han kan stærkt, stærkt anbefales. Og det kan den næste spiller altså også, Thomas Lemar. Og igen, lidt den samme type spiller som Paqueta, som godt kan forsvare, har lidt fysik, men også sådan lidt box-til-box-agtig et eller andet sted. Han har så bare pacen til gengæld. Det kan godt være, at han ikke lige har tre, eller han har kun 3-stjerners fagfod. Han har kun 4-stjerner fender, hvilket i sig selv er super fint. 9 kampe, 3 mål, 3 assist. Han har også været involveret, men mest af alt også, fordi som sagt, han har den her pace modsat Lucas Paqueta, så han kan drive bolden lidt mere med fødderne i hvert fald. Og så hans dribling også bare, altså han er virkelig en fornøjelse at drible med, fordi det føles som om bolden bare sådan sidder fast, altså på hans fødder. Altså der er lim på fødderne, når han har bolden, og han har også bare det her med, at han har 90 agility og så videre. Han har virkelig, virkelig været fantastisk på holdet her også, så ham kan jeg også stærkt anbefale. Og igen, vi kigger på en spiller, der kostede 1500 coins. Plus vi kan se, altså han kan spille center midt, men han kan også spille begge kanter. Han kan også spille højre venstre midt. Selvfølgelig ikke venstre kant eller højre kant, hvilket er lidt tjerne, men højre midt og venstre midt stadig decent. Så jeg mener venstre ving og højre ving selvfølgelig. Det er lidt tjerne, men stadig ikke. For man på en center midt her, så kan man jo altid lave et eller andet custom tactics in game, whatever man vil. Det gider jeg sådan set ikke selv gå op i. Men i hvert fald, vi har en front trio, der også lige hurtigt skal introduceres. Og vi starter ud med højre kanten, Lucas Moura. Vores angriber, som jeg afslørede tidligere, og som jeg nok også har gjort et eller andet med i thumbnailen, for at være helt ærlig, Darwin Núñez. Og min venstre kant, det er altså Marcus Rashford hedder han. Jeg skulle lige finde ud af, hvor han var henne. Han var der. Marcus Rashford, lad os tage ud med ham. Han kostede mig 15,5 km. Han har faktisk været, han har gjort dårligt. Han har bare været lidt en skuffelse. Taget betragtning af, at han kostede 15,5 km, så havde jeg forventet, at han var involveret i mere. Men de kan også bare sige, det er et enkelt mål og 2 assists. Igen på 9 kampe, som måske har været 6 fulde kampe og sådan noget der. Det er ikke så godt. Han har 5-stjerne skills, hvilket er super fint. Og han har en god højde også. Og egentlig er han sådan ret komplet offensivt, fordi han har pace. Han kan skyde. Han kan drible. Jeg tror bare, måske er det også lidt svært for ham. Fordi hver gang Rashford har bolden, så står jeg også bare og laver 5 milliarder skills. Og i stedet for faktisk bare gå ind og score et mål. Så måske er det derfor. Det er måske bare mig, der er fucking elendig til at finde det. Ved du hvad, det er faktisk 100% mig, der er elendig til at lave skills, nu jeg tænker over det. Ja, men alt i alt, Marcus Rashford, jeg synes stadig, at han er den der er sjov at have på sit hold, for han har sådan et godt kort og 5-star skill selvfølgelig, så når han har bolden, så ved du bare, at der kan ske et eller andet magisk med det. Og jeg er helt sikker på, at hvis man er lidt bedre til spillet, end jeg er, så kan du nok også få mere ud af ham i hvert fald. Så Rashford først og fremmest, man kan også smide en visse andre spillere ind, hvis man har lyst til det på venstre kanten. Det er sådan set op til jer. For 5,5 km synes jeg i hvert fald, det var lidt skuffende, at han ikke var involveret i mere. En mand, der dog har været involveret i lidt mere end ham, det var Lucas Moura. Som har scoret 3 mål, 2 assists. Han er sådan en af dem, hvor jeg tænker, jamen, jeg forventer egentlig ikke det store af ham. Han er der bare. Altså, det der er så fedt ved Lucas, det er, at du kan stikke ham i dybden. Og han fucking løber bare derudad. Det er også de her nye accelerate-ting. Jeg har ikke rigtig styr på, hvordan det fungerer. Men han har den der hedder, jeg tror, den hedder explosive eller sådan noget. Han har i hvert fald den, at når du sætter farten op med ham, boom, så flyver han bare afsted. Altså, det siger bare, pium, så flyver han. Så han flyver ikke bogstaveligt talt. Han løber meget stærkt. Bare lige spil. Inden I tror, det er clickbait. Han flyver ikke indgivet. Bare lige så sagt. Men han er super, super fin. For 6,9 km. 69. 6,9 km. Okay, det var ikke sjovt. Men ja,
faktisk 6,9 kun næsten 7K, synes jeg, han har været... han er decent. Der er ikke så meget at komme efter der. Også en spiller, man sagtens kunne erstatte, hvis man havde lidt flere coins, end jeg har. Og sidst men ikke mindst, har vi så Darwin Núñez op foran, og fuck et beast. 9 kampe, 7 mål, 3 assists. Og igen skal det understreges, at vildt lidt sådan 3 eller 4 kampene, altså blev næsten ikke engang spillet færdigt, ikke engang spillet i nærheden af færdigt. Der sluttede den efter sådan 5 minutter, efter en af holdene havde scoret til 1-0. Så hans stats, altså ser faktisk endnu bedre ud, de burde se bedre ud, end de gør. For 16K kan han spille både angriber og kant, så du kan også smide mod på venstre vingen, hvis du har lyst til det. Jeg har aldrig brugt ham som angriber, simpelthen fordi, prøv at se hans kort, dude. 88 strength, han har fucking høj pace, så han har været en sand fornøjelse at bruge. Jeg elsker, at du kan stikke ham i dybden, og han kan løbe fra spilleren, og han kan også skubbe den væk. Han kan afslutte, han kan drible. Han kan dog ikke lave skills, eller afslutte med begge ben. Det er lidt irriterende, men udover det, så er der absolut ingenting. Der er absolut ingenting, der er negativt at sige om David Núñez, fordi han bare er fænomenal at bruge. Og han har også, selvom han kun har sådan 78 agility, så synes jeg egentlig, det føles okay. Det føles ikke som om, han er sådan clunky eller sådan lidt tung. Han føles egentlig super fin. Så han er nok den spiller, det var også ham, jeg valgte at bygge holdet omkring. Altså vildt, den første spiller, jeg satte ind på holdet, var Núñez. Med god grund, og han har virkelig heller ikke skuffet mig, så ham kan jeg virkelig også anbefale, hvis I skal bruge en angriber bare generelt, eller en venstre kant selvfølgelig. Så ja, det her det er holdet, mine damer og herrer, samlet. Og alt i alt vil jeg sige, det har virkelig, virkelig været fedt at bruge det her hold her. Jeg startede ud nu, jeg tror det er 6 sejre, 1 uafgjort og 2 nederlag. Så det har jo sådan set fungeret fint, alt i alt. Og de 2 nederlag kunne nok også have været undgået. Well, jeg vil sige, de 2 nederlag tror jeg ikke, jeg mødte sådan ret insane hold, så det er nok også lidt det, der har gjort det. Men det kunne selvfølgelig have hjulpet, hvis jeg bare var lidt bedre til FIFA. Det er jeg dog ikke, men jeg vil stadig anbefale, at jeg holder her for 80 kolder, hvad det koster. Og du kan da gå med en billigere venstre og højre kant, hvis du vil spare endnu flere penge. Du kan gå med en billigere målmand. Du kan gå med en billigere højre bak. Det eneste, du ikke må... Det eneste spiller på hold, du ikke må undvære, det er Araujo. Det er ham her i Espino. Det er Lemar, måske lidt Rice, og så i hvert fald også Lucas Paqueta, og i hvert fald også Darwin Núñez. Alt andet kan du sagtens udskifte, hvis du har lyst til det, men halvdelen af holdet, af de spillere, jeg lige har nævnt, dem skal du under alle omstændigheder beholde, fordi de er insane. Så ja, mine damer og herrer, det var holdet som sagt her. Lad mig høre, hvad I synes. Jeg kan godt lide at lave de her squadbillers, der kommer helt sikkert flere i fremtiden, specielt når I selvfølgelig får lidt flere coins, bygger nogle lidt federe, større, dyrere hold. Det var sådan set det. Det jeg har gjort som altid, det er den gode gamle tradition, som jeg har kørt lige siden FIFA 14. Der kommer en masse mål, I bare skal se nu, med lidt lækker musik til. Så hvis I har lyst til at se dem og nyde dem, så er I velkomne til at blive på videoen endnu. Og ja, andet at sige end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses! How you got me drinking? Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born a saint, but now I'm a sinner. Falling for you. Up on my timeline, change your colors on me like you're tie-dye. Got me falling for you, I ain't took a skydive. See you in another dimension. Can't sleep on my night's rest. Baby girl, you were my best friend. My best friend. Every little thing you do, it gets me thinking. Buy another shot, you got me drinking. Could you show me down and there's no witness. Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born a saint, but now I'm a sinner. Falling, falling for you.
pop up on my timeline. Change your colors on me like your tie-dye. Got me falling for you, I ain't took a skydive. See you in another dimension. Can't sleep on my night sweats. Baby girl, you were my best. My best, best friend. Little thing too, it gets me thinking. Buy another shot, you got me drinking. Could you show me down and there is no witness? Got me in my feels, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born a saint, but now I'm a sinner. Falling, falling for you.